Desværre løbet tør for vinglas. De er pakket ned, fordi vi skal flytte, men det går nok andet. Vi viner Argento, 13%. Lille mozzarella salat med lidt citron, olivenolie, salt og peber og oregano og lidt citron ovenpå. Har desværre ikke noget basilikumblad, så de skulle lige have været på også. Og her har vi tortellini og pesce med speciel fisk fra Vietnam, noget ligner vores torskelignende fisk, og kæmpeøjer og røget muslinger med hvidvinsauce og tomat og salt og peber, chili og en lille skvat kyllingfond i, fordi kyllingfond er jo så godt, og det passer godt sammen med fisk. Så god appetit.